Ej, Pia, det var altså mega godt, men I må jo ikke grine, så vi skal til scenen om. Okay. Er der nogen, der har nogle idéer? Altså, der er jo skelet ind fra biologi. Det er jo mega uhyggeligt. Men hvad skal vi bruge det til, når vi ikke har noget at gå ud fra? Det er rigtigt. Okay. Andre idéer? Hvad med Arne Lasse? Eller Bloody Mary. I kender godt historien om Bloody Mary. Ja. Den der blev begravet levende. Ej, det er en god idé. Den er helt vildt god. Hvor skal vi så filme det henne? Har I været nede i drengenes omklædningsrum? Det er virkelig nasty. Der er også dramakælderen. Vi kan jo bare filme begge steder. Det kan vi også. gøre. Kan I så i morgen? Altså, jeg tror ikke, jeg skal noget, så jeg kan godt starte. Jeg kan også. Jeg har ikke nogen planer. Super. Action! Hvad fanden var det? Ej. Undskyld. Prøv lige igen. Igen? Ja, igen. Altså det her, det er filmen, men vi bliver nødt til at tage den om, fordi jeg lavede nogle fejl. Ej! Ad! Hvad er det? Shit! Ej, hvor er det klamt! Ej, vi bliver nødt til at vise det til Ole. Løb! Ole! Ja, hej Pia. Hvad så? Du skal se, hvad vi har Hvad fået ud har af. I lavet? Se, Okay. Ja. Snakker og... Så prøv at se. Nej. Der stod altså noget lige før. Er det Ole, der stod noget før. Stod der noget før? Ja, Hvad var det, der stod der? det var sådan en fuglemand af et eller andet. Er det rigtigt? Ja. Ja. Fint nok, Pia. Fint nok. Jeg synes bare, I skal fortsætte god arbejde. Ja. Så kig i fint. Snakkes ved. Den var der lige før. Nå, hvad? Ole, vil du ikke få sådan en drama? Det må jeg hellere. Så er du låst op. Og så smutter jeg. Okay. Hej. Fuck, hvor klamt. Ej, kan vi godt gå? Ej, jeg bliver altså ikke mere. Heller ikke mig. Det er skide skræmmende. Ej, men der kommer vi mange på den der scene med Bloody Mary. Jeg vil altså ikke Det ved jeg mere. ikke. Ej, nu tager jeg sammen.
Så farligt er det heller ikke. Hvad har man hende? Det blev aflyst. Det gik helt sgu. Hvorfor skriger vi? Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Tak. Var fint? Ja, det var fint. Super. Hvad? Fuck. Nej, Fatima, du skal ikke gøre sådan der. Okay. Black and yellow, black and yellow, black and yellow.